Hej, første HF'er. Jeg ved, der har været en masse forvirring i den her uge og omkring samtalerne i næste uge og ugen efter. Så jeg tænkte lige, at jeg vil lave en lille video, hvor jeg repeterer nogle af de ting, jeg har prøvet at forklare jer over sms. Men jeg håber, at I ved mange af de ting her på forhånd, og hvis I ikke gør, så er det selvfølgelig meget rart lige for det at vide her. Og fra på mandag starter samtalerne. Det kan godt være, at du først skal op tirsdag, men fra på mandag starter samtalerne i NF. Og jeg laver den her video som på tværs af alle NF, eller alle første HF-klasserne, så den kommer måske ikke til at være i den her rækkefølge med kemi, biologi, geografi. Det kan være, det en anden rækkefølge for dig. Og det må du selv lige kigge på, hvad der står på dit schema. Godt. Den måde, det kommer til at forløbe på, det er, at I skal til et kvarters samtale i kemi, et kvarters samtale i biologi og et kvarters samtale i geografi. Det skal I alle sammen, lige meget hvad der står i den mail, I har modtaget fra skolen. Og så til sidst skal I alle sammen til 20 minutters samtale i matematik. Og den måde, I så kan se det på, det er, at nu har jeg bare taget en af jeres skemaer her, ikke? Altså, så der står sådan nogle store bjælker, det er bare hele dagen, dem skal I ikke tænke på. Det er de her små grønne felter. Hvor der står NF-samtale, og der står så matematik-samtale på dem, der hedder matematik-samtale, og du kan klikke på dem, og så kan du se det tidsrum, der er på dem. Og det er vigtigt, det er ufattelig vigtigt, I er der til tiden og før tiden faktisk. I kan sagtens komme ind før tiden i de virtuelle rum, vi laver, for den skal være virtuelt, og du har kun et kvarter, selvom der står måske 20 minutter på. Det er sådan, læreren har tid til at skifte rum og lave noter til jer og sådan noget. For I får ikke karakteren med det samme at vide. Det er vigtigt at sige. I får ikke karakteren med det samme at vide. Den får I først som årskarakter senere på året. Godt. Så det er den her måde, det ser ud på. Sørg for at klikke på de her NF, så kan I se jeres tidspunkter. Godt. Det er sådan lige sådan grovskidt, når man kommer til at se ud. I skal til alle de her fire samtaler heroppe. Godt. Og så, som sagt, så kommer det til at foregå. Ej, måske skal lige gå ind og indgå, hvad er indholdet? Og jeg har også her, nu tager vi så R-klassens spørgsmål, så hvis du ikke går i R, så kan det være, at de ser lidt anderledes ud. Og de har så, nu skal jeg prøve at tage biologi her, det er så, I kan jo forberede til spørgsmålene, fordi til NF, der skal I vælge et spørgsmål selv. Og her i NF, her i biologi, kan I se, at de har fire spørgsmål, man kan vælge imellem, og så vælger man, for eksempel den, der handler om vand, og så skal du forberede dig til alt det, der handler om vand. Så du skal kunne svare på de her spørgsmål, der er her. De her fire spørgsmål, der er her. Det er vigtigt, at som der står ved dem alle sammen, at du bruger nogle forsøg for forløbet. Det kan godt være, det kun er én, du kan huske. Og nogle af dem står specifikt, hvorfor en du skal bruge. Det står der i kemi blandt andet. Så sig, start forklare med, hvad handler det forsøg om, skal du også have styr på. Sørg for at finde nogle bilag, der kan beskrive de her forskellige ting, ikke? Med nedbør for vandmiljøet, det har I sikkert et bilag om, eller hvad sker der med organisk stof. Find nogle bilag, forbered dig på at kunne forklare dem, selvom du kun skal snakke 3 minutter til at starte med, så får du stillet spørgsmål ind til det. I kan simpelthen forberede jer på hele samtalen ved at virkelig kunne svare godt på de her spørgsmål ved at bruge forsøg og bilag. Godt. Og det er faktisk sådan i alle fag, alle de her NF-fag, ikke? Prøv at tage geografi. Det er lidt det samme. Der står igen noget med nogle bilag og nogle forsøg, de gerne vil have. Og selvom du har taget vand i biologi, så må du gerne tage energi her, hvis du har nemmere ved det. Så tag noget, I kan huske, noget, I har nemt ved, og så sørg for at forberede jer rigtig, rigtig godt. Jo, godt. Og så i matematik ser det jo lidt anderledes ud. I matematik har I fået de her mange, mange, mange spørgsmål. Her hvor I skal forberede jer lidt på det. I skal kunne sige noget generelt om noget af det. Og så alle de her opgaver. Så sørg for at få lavet opgaverne. Og så trækker man en let, en mellem og en svær. Når man kommer derind, så har de lavet i sådan nogle pakker, hvad de synes der er nemt. Og så må I så selv bestemme, hvad rækkefølge I svarer på opgaverne i. Så kan det være, lad os prøve at tage den her med ensvinklet trekanter. Det er måske egentlig nemme. Så skal I så forklare, hvordan I beregner den ud. Det forklarer I så. Men der må I meget gerne enten have delt jeres skærm og forklare det, eller have en lille tavle at skrive på, imens I gør det.
Og det er så den måde, I gør det. I bestemmer selv, hvad rækkefølge det er, og så, når I så snakker om ensvinkel trekanter, så skal I også komme ind på noget heroppe. Heroppe står der noget med ensvinkel trekanter. Det skal I så også forklare. Så på den måde spiller det her, den her første side sammen med de andre ting. Ikke? Trækker du noget, en opgave om ensvinkel eller om lineære funktioner, så skal du selvfølgelig komme ind på det med hældningskoefficienter og startspunkter og så videre, eller startspunkter. Ja, startpunkt eller skæring med y-aksen. Det skal du komme ind på. Godt. Det er sådan indholdet af samtalerne. Så i NF kan I NF kan I selv, skal I selv vælge et emne og forberede rigtig godt til det. Matematik skal I vide lidt om det hele, og så får I noget inden for det. Godt. Det er sådan indholdet af samtalerne. Godt. Så går vi til, det skal jo så være virtuelt. Og det vil sige, at vi skal gøre det over Google Meet. Og det er derfor, at det er vigtigt, at I kommer god tid ind i det her Google Meet og sidder og venter på læreren. For læreren har mange samtaler i løbet af sådan en dag. Så det kan godt være, at I kommer et par minutter for sent. I skal bare sidde og vente, og det er vigtigt, at I kommer ind i det rigtige rum. Vi skal ind i det rum, der hedder NF-samtale eller matematik-samtale, alt afhængig af, hvad dag det er. Nu viser jeg lige, hvordan man gør. Så først skal I så finde Google Meet. Det kan I bare gøre ved at google det. Det vigtige er her, og det er måske det allervigtigste, husk at være logget ind med jeres KG-mail. Det er det allervigtigste. Godt. Så kommer I herind, og jeg vil ikke have flyttet mig selv, nu flytter man lige selv herover. Så herover vil der stå både NF-samtale, og så vil der stå evalueringssamtaler, for eksempel. Og så skal I trykke på den, der hedder NF-samtale. Hvis vi lige går herover igen, der vil stå det her, den her evaluerende samtale vil der stå, og så vil der stå en NF. Du har to begivenheder, I skal klikke jer ind på den, der hedder NF-samtale. Det er derinde, lærerne kommer ind til jer. Den klikker I så ind på. I siger, jeg har ikke lige nogen her, så jeg starter lige hurtigt en selv, der hedder NF-samtale. Det skal I ikke gøre. I skal ikke starte en op selv. Så, når I så trykker på den, der hedder NF-samtale, så kommer den til at se sådan her ud. Så starter jeres kamera. Bum. Så trykker I på deltage nu, og så skulle I gerne være inde i den. Godt. Så hernede i hjørnet, jeg skal lige se, om jeg kan trække den op. Det kan jeg ikke. Så hernede i hjørnet, så står der præsentere nu. Den klikker I på, og så klikker I på hele skærmen. Og så skal I sørge for, det her er vigtigt, I skal sørge for at trykke heroppe på jeres skærm, og så tryk del nu. Så skulle I gerne kunne se skærmen, og nu kommer det til at se mærkeligt ud her, fordi det er præcis det samme, som I har her. Men her skulle I så gerne have delt den skærm, I har nu. Og så kan I så gå ind på jeres, andre dokumenter og se, hvad der sker derinde. Godt. Yes. Godt. Så er det sidste, jeg lige skal sige lidt om. Der flytter man lige selv igen. Bum. Det er karakterer. For det har der også været lidt tvivl om, efter jeg har fået den mail fra skolen. I vil få fire karakterer. I får en NF-karakter, I får en, der enten hedder geografi, biologi eller kemi. Og det kan I se ud fra den mail, I har fået, hvad det er for en, I trækker der. Og så får I en skriftlig matematik og en mundtlig matematik-karakter. Godt. Og den her NF-karakter, det, I får en årskarakter i kemi, i biologi og geografi. Og derfor, dem trækker man så gennemsnittet af, og den får I så som NF-karakter. Og så en af dem trækker man ud selv, som så vil blive den her. Som så også tæller med. Så en af de her samtaler, det I kan se i mailingen, vil faktisk tælle både den her karakter og en tredjedel den her karakter. Så der er måske en af de her første eksamener, som er lidt NF-eksamener, som er lidt vigtigere end de andre, I skal være lidt ekstra forberedt til. Og så videre. Godt. Jeg tror, jeg kommer rundt om det hele, og skriv endelig igen, hvis I ikke helt har forstået det hele. Godt.